Velkommen til podcast serien Dialog med Universet med interviewer Lova Søndergaard og trængsemediet Dennis Søndergaard. Denne serie kan også ses på YouTube. Denne episode omhandler babyer. Hej, en lille information her i 2024. Jeg afholder Dialog med Universet live, hvor du kan se med dig derhjemme. Via livestream, hvor også du kan sende dine spørgsmål ind og få dem besvaret. Se flere informationer i teksten under denne podcast. Glæder mig til at høre fra dig. Hej Lova, og velkommen igen til en gang Dialog med Universet her i Podcast Jo tak. Hvad er temaet denne gang? Skal vi føde igen? Jeg tænker, at vi kan føde igen. Nu har vi født, så lad os, lad os kigge på nogle babyer. Så vi skal snakke om nogle babyer? Det håber jeg, at øh, jeg kan holde fokus til. Okay. Ja. Mm. Spændende. En drejning, det tager. Jamen, det er en lang fødsel. Yeah. Det kan jeg også spørge til, måske. Yeah. Men øh, hvis man har lyst til at snakke med Møhlen, så ved jeg, det, og der er også mulighed for hos dig, hvis man er mere i øh, en-til-en. Ja, der er muligheder for. Jeg har jo privat sessioner, og det kan både foregå her på Møhlen, eller når jeg tager rundt i landet, både på Fyn og Kolding og i Aarhus, men det kan også foregå over Zoom eller Skype-kald online. Og der er det, at der er et link i beskrivelsen, hvor man kan booke online og se, hvornår der er tid. Fordi når jeg arbejder med mennesker, så er der ikke ret meget, hvor jeg har åbent min telefon, så er der ikke ret mange tider. Hvis du ønsker privat session, så gå ind og book det online, og være bevidst om, at du kan få alle ting besvaret, men du skal være klar til at ønske svaret. Fordi det der med at stille spørgsmål og ikke ønske at høre det, det er der mange, der gør generelt, bare stiller spørgsmål og ikke vil have svaret. Og øh, de svarer jo fra en vinkel fra den anden side, hvor det er objektivt uden dom. Og denne objektivitet kan godt være svært for en del mennesker, jeg kan se. Jeg har meget selektiv hørelse, når de snakker til mig, fordi jeg vil gerne have det farvet på min måde. Og det er ikke altid, de er enige med, hvad det er der. Og der kan jeg godt blive sådan lidt, gider ikke snakke mere, gå mere. Mm. Det gør lidt ondt. Og, og sådan, ondt er jo ikke det, men, mm. Mm. men desværre, eller heldigvis, så er det ret tit, at de har ret. Og der er det bare, hvis jeg kan træde ud af mine egne selvbegrænsende tanker og lytte til dem. Fordi det er jo, hvad tid nu, for et større perspektiv, de ser vores muligheder. Men man skal se det lidt ligesom en coach, der altid kan se, at vi kan gøre det lidt bedre, lidt hurtigere og lidt mere effektivt. Så det er ikke altid de roser, man føler de rosende ord. Men som de siger, vi fremmer jo ikke mennesker i, at vi fortæller, at alt det, du har gjort, er godt. Vi vil hellere motivere dig til at gøre det, du drømmer om i fremtiden. Kom nu frem. Lad fortiden ligge. Tag erfaringerne med dig. Og så sørg for, hvad det er for en kapacitet, du er, fordi du er guddommelig. Og øh, det kan jo nogle gange godt være lidt irriterende, hvis man lige tror, at man er nået op på toppen af bjerget og fået at vide, ej, det var bare bakken. Bjerget ligger lidt længere fremme. Så kan jeg godt se, at jeg tænker, åh nej, nu igen. Altså man men... skal kun stille spørgsmål, man har lyst til at høre svaret til. Nej, man skal være klar til at få at vide, at der, du har større ressourcer, end det du selv tror. Mm -hmm. Men så... er det kun Merlin? Men... Nej, der er mange, der kommer igennem. Øh, det er forskelligt for Men Merlin-gruppen er ret tit, fordi de er jo over 2.000 sjæle der vælger at være i den her møllinggruppe og hjælpe med at far Så de er ret øh, brede i deres viden, men de taler ligesom med én bestyrelses, øh, stemme ned. Øh, men der kommer mange andre. Engle kommer igennem, og også øh, nogle opstegne mester, og så en del fra Karmerådet. kan man selv vælge, hvem man vil snakke med. Nej, det vælger de som regel derfra. Og nogle gange er der sessioner, hvor de skifter, så der er flere, der kommer igennem i nogle af sessionerne lad os sige, at du sidder måske med noget problemer med kærlighed og omsorg, så kan det nemt være Kuan Yin, der kommer igennem. Hvis du sidder med et eller andet ledelse i noget firma, struktur, så kan det nemt, nemt være Lady Narda, den guddommelige leder, eller er ikke Michael, der kommer igennem, ikke? hvor du får noget inspiration til, hvordan du kan træde frem. Ikke? Så du kan bruge det på mange måder. Du behøver ikke have smerter i livet, du kan bare have inspiration. Jeg har øh, evavs, øh kunder. Der vælger at bruge det som brainstorming til udvikling af produkter eller forretningsplan. Der også vælger at gøre det. Fordi de kan jo se objektivt i alle retninger. Hvad er det for nogle begrænsninger? Hvad er det, du skal se efter. Og så sørge for at have fokus på, hvor du gerne vil hen, og ikke hvad vil du vil fra. Mm -hmm. men, men det er enkelt, altså, det er ikke fordi du tager et par ind? Jeg har nogle gange haft par, men øh, jeg plejer at fortælle, at det hedder privat session. Og det er det. Fordi hvis man tager situationen med et par, så nogle gange kan det være, at lad os sige manden og, da, manden og dame, og øh, damen er måske det bedste for manden. Men manden er det værste for damen. Mm. Og det kan mennesker godt have svært ved at forstå, øh, når de siger det fra den anden side, men hvordan kan det være, at vi ikke matcher. Men det kan jo godt være, at damen måske hjælper manden, så hun er rigtig, rigtig god til manden. Og det kan være, at manden måske begrænser damen i hendes ting, og derved ikke god for hende. Og hvis der sidder et par og mener, at nu skal vi have at vide, at vi passer godt sammen, og de svarer jo fuldstændig objektivt fra den anden side, fordi de går ikke op i vores bekvemmelighed, de går op i vores udvikling, så er det ikke altid behageligt. Og da der ikke er skyld, og da der ikke er dom fra den anden side, så nogle gange har vi mennesker svært ved at tage det ind i vores dagligdag, uden at vi bruger det til at skyde på hinanden. Det er i hvert fald min erfaring, de par, jeg har haft. Så du vil hellere have, at de kommer, og damen først og manden bagefter. Eller? Ja, eller hvad de vælger at gøre. <coughs> øh, fordi det der med, at de sidder og diskuterer under sessionerne, så kan det være meget, meget intens energi. Ikke? Mm. Fordi den ene lukker jo ned, ikke? Og lad os nu sige, at øh, der har været der er et par, hvor den manden måske fantaserer om andre. Og de så fortæller, at når hun melder ud og siger, jamen, øh, jeg synes ikke, at min mand er altid nærværende, så vil de sige, nej, men det er klart, at han fantiserer om bla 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 bla. Mm. Og det er jo ikke sikkert, at han synes, det er sjovt at få det belyst fra den anden side. Han vil hellere sige, nej, jeg er stresset. <laughs> <laughs> okay. Og de, de svarer jo på det, der er, som de ser det. Ikke? Mm. Så, men øh, ja. Men øh, vi skulle til at snakke babyer. Det var helt andet. Vi skulle snakke om ja. <laughs> ja. Så jeg tjekker ud, og så kan du snakke med Mølling. Ja tak. <laughs> dag, vi er den, der kaldes Møllen. Vi er ikke den Merlin, der er kendt fra historiebøgerne med ridderne om det runde bord. Men vi er en sammensluttet bevidsthedsgruppe, der arbejder med anden angående at genfinde deres energi eller magi. Man kunne også kalde os multidimensionel væsen, men der er ikke, et væsen bare multidimensionel energi. Jeg forstår, at vi fortsætter ud af udviklingens vej. At først var det noget med undfangelse, og så var det noget med en graviditet. Og nu har vi et produkt... Der hedder barn. <laughs> ja. Ja. Nej, lad os starte med baby ikke, så den kan blive en virkelig lang, <laughs> okay. hvis vi også tager barn og teenager og voksen her. Ej, jeg tænker, øhm, jeg havde nogle spørgsmål i forhold til også, hvad I snakkede om tidligere. Øhm, at, at man kan opleve, at et, en baby egentlig bare sidder, og, og, og hvor sjælden ikke er til stede, og ligesom er tjekket ud. Ja. Øhm, vil I ikke øh, fortælle mig om det? Jo. Det, der er væsentligt at forstå, det tager ret lang tid for biomassen at gro. I er faktisk en af de få, der ikke kan klare jer selv i rigtig, rigtig mange år, hvor hvis I har været ude i naturen, så at sige, været vilde dyr, så har I ikke overlevet ret lang tid som rase. Fordi, at når I kommer ind i en inkarnation som baby, så hvad det at skal I bruge mange år, før I er selvstændige og kan klare jer selv. Og derved så udvikler den fysiske biomasse hele tiden i det miljø, den vælger at være. Men når sjælen vælger at inkarnere ind i en biomasse, så er det jo ikke første gang, at det sker. Man har prøvet det mange gange. Så for sjælen at sidde inde i biomassen og fokuserer på, hvordan hjernens forbindelser bliver stærkere og stærkere og opretter sig, og hvordan sultsignalet begynder at virke, og hvordan baby lige pludselig opdager sin fod og åndedræt og så fremdeles. Der tit så vælger sjælen at lave det, man kalder astral rejse ud af kroppen Og det er en helt, helt naturlig tilstand, der foregår stort set hver nat for mange mennesker at sjælen går ud af kroppen. Så derved skal I ikke høre, at sjælen forlader kroppen. Den træder ud af kroppen, men der er stadigvæk det her, man kalder en sølvsnor, der er forbundet til den fysiske krop, og her taler vi eterisk energi. Så når sjælen først er gået ind i kroppen og bundet sig til den fysiske krop, så træder den altid ud igennem maven, og derved tager den sig en sølvsnor med. Denne sølvsnor kan blive en. U umenneskeligt meget langt, fordi sjælen kan nemt tage ud til andre planeter andre steder. Men lige så snart, at den mærker, at denne sølvsnor bliver vibreret, så kommer sjælen tilbage med det samme. Eller hvis sjælen begynder at fare vild og ikke kan finde tilbage til sin krop, kan den også tage fat i den sølvsnor og være tilbage i den fysiske krop. Og derved oplever man nogle gange, lad os sige, en baby, der ligger ned og ser op i loftet. Og det virker ikke som, at der er nogen hjemme. Den er der bare, men der er ikke rigtig en bevidsthed til stede. Og så vælger forældre lige pludselig at tage hen og tage den. Og så er baby sådan måske lidt afslappet, fordi den kroppen, det centrale nervesystem, er fuldstændig afslappet. Og lige pludselig giver baby et spjæt. Og det er fordi, at forældrene går hen og tager fat i kroppen, der går en impuls via denne sølvsnor, og sjælen bliver trukket tilbage i kroppen og så er det sådan, at den lige pludselig er der. Og det sker faktisk ret langt op. Det er ikke kun babyer nu, lagde op til måske, at vi kunne tage hele vejen op igennem teenage-tiden. Fordi, igen, hvis du har været her et par tusind gange i inkarnation, hvor mange gange tror du, du har lært et plus et af to? En del gange. En del gange. Så det vil sige, at allerede der, hvis vi lige springer fra baby op i skolensystemet, der oplever man ret mange børn, der sidder og dagdrømmer eller fantaserer, siger de. Eller men, i stæver er det, ja, det, det. Men de træder faktisk ud. De er i en parallel verden. Øh, fordi at sjælen siger, at det der, det har vi prøvet. Det lærer vi i frikvarteret. Der er ingen grund til, at vi sidder her og gør ting. Så derved, når man begynder at tale om det med, at man kan være diskret, så skal man egentlig tale ind og se på, om sjælen faktisk bare har været ude og erfaret nogle andre ting. Og det er jo også det, vi ved med dig du oplever nogle gange med manden, vi snakker igennem, at nogle gange er han sådan lidt, du føler ikke, at han er nærværende. Men det er jo fordi, at han arbejder på så mange frekvenser og hører så mange for os, at lige pludselig er man i et parallelt spurg, og så kommer man så tilbage. Øh, og når man kommer tilbage, så er det sådan lidt, okay, hvorfor sidder I og ser på mig? Hvad er det, der sker? Sådan har baby det er også lidt sådan, jamen jeg er her jo. Og hvor forældre kan måske nå dertil næsten at være bange for, at der har været tæt på vuggedød eller andre ting, fordi de ikke rigtig har kunnet få forbindelse. Og der er det bare uhensigtsmæssigt, især hvis sjælen vælger at tage på tur, mens alarmlarmen <løder> lyder, eller man kan sige, baby er i grød. Mm. Fordi nogle gange, så er det der, at kroppen reagerer mod en eller anden impuls, og så larmer den, og tænker sjælen, nej tak, det gider jeg ikke at være i, det er støj. Og så smutter sjælen. Så sjælen og så så sidder. ikke være i sin egen krop, men sådan græder. Det er jo kroppen, der reagerer. Det er det der autonome hvad det hedder, responssystem, der vælger måske at begynde at græde, mm. på grund af, at øh, man kan sige, at der er blæ fyldt, eller der er sult, eller der er varme, eller koldt. Så reagerer det autoimmune øh, nervesystem, og så begynder kroppen at udstøde de her lyde. Og så siger sjælen, nej, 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 Ik, ikke, mere. ikke mere støj. Og så kommer forældre tilbage, og så kan det være svært for dem, at trøste baby, fordi sjælen ikke lige er der til at regulere det. Og det er også derfor, man siger, at baby ikke regulerer sig selv før et vist tidspunkt. Fordi jo mindre kroppen er, eller biomassen er, jo oftere er det, at sjælen tager på tur. Og jo oftere, fordi sjælen skal være der for regulering. Og derved skal man ind og se på, at forældre, hvis man er der og har et barn, der kan være meget på tur, eller sjælen meget på tur, så kan man kommunikere til sjælen og sige, vil du komme tilbage og justere volumen på denne her biomasse, du har forladt? Fordi lige nu er vi også ved at forlade vores krop. Ja. Så at sige. Ja, det skulle, er det så hensigtsmæssigt, at, øh, at forældrene tjekker ud? <laughs> Nej, fordi at så bliver det en eller anden. Fordi der er jo en grund til, at babys alarm lyder. Fordi en baby græder ikke, når den føler sig tryg, når den har været der midt og føler sig tør. Så baby hvad der nu, begynder kun at græde eller klynke, når der er noget, den gerne vil have forandret. Så hvordan skal man bede sjælen om at komme og regulere lyden? Intuitiv. Okay. ligesom når du har kommunikeret med sjælen under hele graviditeten, så især moderen har forbindelse at sige, fra hjertet af, og så sige til sjælen, og sige, vil du være taknemmelig at være nærværende? Vil du ikke godt være her i kroppen, så vi kan sørge for, at denne her biomasse udvikler sig til det optimale pasning af dig? Hvad laver sjæl, når, når, den ikke er i biomassen? Hvorfor, hvorfor er det oftere, når den er lille? Fordi der er ikke noget læring for sjælen i at ligge og vente på kroppen vokser til en størrelse, hvor den kan begynde at gå og gøre erfaringer. Og det er det samme som også, når den er inde i baby, eller hvad hedder det, inde i mors mave. Ja. Men, men, men er det så, altså kroppen bliver jo så født. Ja. Øhm, har den så en eller anden form for hukommelse i, hvordan det var at ligge inde i mors mave? Fordi de ligger jo tit, babyer, og, og finder tryghed i noget, der ligesom sammenslutter dem på en eller anden måde. Jamen, selve nervesystemet, fordi kroppen fungerer. Kroppen har sit eget sted. Der er bare ikke bevidsthed. Og derved så er det, når man taler om, om den kan rentre eller huske at ligge inde i maven, det kan den kun, hvis sjælen har været inde og registrere det. Forestil dig, en i gamle dage havde en båndoptager, der kunne optage. Men du blev nødt til at have et medie, du kunne optage på båndet. Og hvis der ikke er et bånd i, så vil du godt tryk record, men det lager sig ikke nogen steder. Og der er det, det kræver, at sjælen er der, før det kan læres i en bevidsthedstilstand. Så når, når, når sjæl kommer ind i mors mave, ja. hvor længe er den så der gang? Fordi I snakker om, det gør den kun tredje gang skal den blive, ikke? Så den jo. har ligesom to fribilletter. Ja. Men, men hvor lang tid? Altså, er det så en hel måned gangen? Eller er det sådan, nej, det gør jeg kun lige to minutter? Der er jo nogen sjæle, der træder ind, allerede når fosteret begynder at dannes i løbet af lidt over en måned. Og så er der alle otte måneder. Og der er nogen, der ikke ønsker at komme til før meget senere, hvor hjernen begynder at være udviklet. Og øh, det er jo nærmest lidt ligesom, hvis du forestiller dig, en, at du skulle have lavet... Hvordan kan vi... Jeg vil sige, at du skulle have lavet et, et stykke tøj ved en skrædder. Så har du tanken og ideen til det. Der behøver du ikke at komme ind til skrædderen. Det kan du godt sidde og skrive og lave skitser og sende til skrædderen. Så begynder skrædderen langsomt at skære stoffet til og stofprøve alle de her ting og begynde at sætte nåle i. Men på et tidspunkt kommer du ind for at se, om, det passer dig. Og der er du så ved skrædderen et stykke tid, hvor han tager mål og sørger for at passe jakken til eller stoffet til. Og så træder du ud, og så arbejder skrædderen videre. Og så når den er ved at være færdig, så kommer du ind og prøver det igen. Og det kan godt være, at der lige er lidt justering. Så afleverer du det der kommer ind. Men så på et tidspunkt, så kommer du ind, og så passer det præcis. Og så er det dit jakkesæt og dit tøj, du har fået lavet. Og det tager du så med hjem. Det er på samme måde, sjælen gør. Den træder lidt ind i kroppen, og siger, ej, ej der mangler lige lidt her. Den, den, den klemmer over skuldrene. Der er lige lidt, at den skal lave. Og så træder den ud, og så vokser kroppen lidt mere, og så passer det lidt ind der. Og så prøver den det igen. Så det er meget forskelligt, hvor lang tid af sjælen er der. Om det er et par timer i jeres verden. Men normalt, når hvis vi tager en yngre sjæl, så er det meget normalt, at den bruger omkring de sidste 2 til tre måneder ved krop i krop. Og er der til fødsel. En udviklet sjæl er meget, meget, meget intens ved moren i hendes energifelt. Prøver kroppen omkring en 7-8 måneder i meget kort tid træder ud og træder ind i kroppen ved første træt. Så derved så skal vi kan vi ikke give et endegyldigt svar, hvordan det er, fordi der er meget forskel både på sjælen og hvad sjælen erfarer, i de her ting. Mm -hmm. Men det her med at sjælen forlader baby, det er ret tit, Og det er også derfor, har du nogen siden prøvet at du har fået sådan en indskydelse, hvis du har lagt dit baby til at sove, at der ligesom er et eller andet, der snakker til dig, inden babyalarm eller andre ting går af. Ja. Yeah. Det er simpelthen sjælen, der siger, kom lige op til mig. Vi har lige noget med kroppen, der kommer nu. Så derved, hvis du lytter til dit instant, så vil du kunne nå meget hurtigere, inden der kommer den her voldsomme energipåvirkning af det centrale nervesystem, hvor baby skal græde eller begynde på ting. Mm. Så det møder, hvis I lytter til jer selv, så kunne I få et utroligt afslappet flow med baby, fordi sjælen taler til jer hele tiden, hvad behovet er. Men vi kan godt forstå, efter en lang nat, og man hele tiden får den her indskydelse, jeg skal lige have det lidt varmere, jeg skal lige have dynen af, jeg skal lige have varmere på, jeg skal lige... Er ja, okay. Vi venter til det er seriøst. Ja, der havde man i hvert fald fornemmelsen af den der tid, der ikke findes. <laughs> ja. <laughs> hvad med, med... Altså, jeg har ikke set en baby, der bliver født med modermærker. De kan godt have sådan nogle jordbærmærker eller stokkebid. Hvor, hvad, hvad har, hvorfor kommer det først senere? Er det noget, der så har en betydning, når nu kommer der lige en på højre arm, eller nu har du ti på maven? Eller? Hvad, hvad betyder det? Hvis man går ind og ser på modermærker og gennemgår de ting. Nu tager du så notat, fordi så kommer der så altså et ekstra forslag til en <laughs> serie. Men over 80% tæt op mod 90% af alle modermærker, de her små brune mærker på kroppen rundt omkring, er indgangssår påvirket fra tidligere inkarnationer. Så det vil sige, at det er når sjælen der inkarnerer helt ind i kroppen. Mange gange er sjælen der jo ikke før første åndedræt. Og når sjælen så connector kommer helt, helt ind med hele sit erfaringsgrundlag, så har sjælen det her, man kunne kalde cellehukommelse. Det er ikke cellen, der har hukommelse. Det har den jo så, men det er ikke det, det menes med. Men det er hukommelsen, hvordan cellerne skal have det. Så lad os sige, at du har kommet til skade en tidligere inkarnation og det er et eller andet, du skal erfare, at sjælen virkelig har påført denne her ting. Så denne erindring om denne skade i disse celler, når sjælen kommer ind, så genererer den et mærke det sted. Så derved så er det som regel, når først sjælen connecter helt til den fysiske biomasse, så tager den en tal i sit erfaring med sig af tidligere skader på kroppen. Altså nu synes jeg, for eksempel min datter. Det er jo først hun er 11 nu. Og det var jo først da hun var en 4-5 år, at der kom, begyndte at komme små mærker på hendes hud. Og der kommer jo sådan nogle løbende, og det kan jeg også se på mig selv, at, øh, at lige pludselig så kom der noget, der man egentlig ikke havde lagt mærke til, var der før. Men, men min sjæl har jo været der hele tiden. Jamen, ikke bevidstheden om det, der er foregået. Fordi det er jo meget igen med, hvad er det, din sjæl gerne vil erfare? Kan man så sige, at den kommer på det tidspunkt, hvor du fik det i tidligere nej, liv? Nej. Så det kommer der, hvor at du skal opnå en bevidsthed om at forandre nogle ting, kan man sige. Erindringer. Og der er det igen med, at du skal regne med, at de fleste har først en reelt bevidsthed i en alder af 6-7 år. Hmm. Derved skolestart, efter skolestart. Der er mange mennesker, der ikke husker første skoledag. Der er mange mennesker, der er der. Så derved, det er jo først der, fordi i starten, der er sjælen jo i sin bevidsthedsstadie, der kommer ind og er guddommelig. Så kommer den geografiske begrænsning. Og så kommer den hvad det hedder, sociale arv, kan man også kalde det. Og alt det bliver pålagt oven på bevidstheden, den totale bevidsthed. Og så begynder sjælen at tilpasse sig den geografiske begrænsning og den sociale begrænsning. Og derved er det meget naturligt, når baby, nu må vi kalde det barn, begynder at snakke, så har de erindringer om tidligere liv og erindringer om andres svære. Og når de kommer op i 6-7 år, så plejer de at være der, hvor de begynder at fade ud de her fordi de er blevet så begrænset i, hvad de virkelig er, indtil, hvad de får fortalt, de er nu. Og det er meget forskelligt fra familie til familie. Øh, nogle gange, når børn sidder og snakker, så får de at vide, lad være med at lyve. Du fantaserer alt for meget, du dagdrømmer alt for meget. Hvis forældre er lød være med at dømme, og lad være med at være bange, og lyttede, så vil der faktisk mange gange komme en fortælling fra tidligere liv eller parallelle spor som der foregår men hvis man ikke er holistisk bevidst om tid og rum og udvikling og tværtimod bare kørte materielle hamsterhjul, så er det meget skræmmende at høre et lille barn sidde og fortælle om at det var ude at flyve og så faldt den ned eller at den kender nogle personer som den tiltaler på en anden måde. Og der er det først, når vi er oppe i 6-7 års alderen ved de fleste, at I kommer helt ind i inkarnationen som den begrænsede udgave af jer selv. Før der plejer I at være meget, meget mere storslået. Men, men kan man så gøre noget for at undgå, at de begrænser sig selv, altså som forældre? Jamen, prøv at lytte, i stedet for at hele tiden forklare. Når vi ser højere udviklede situationer på andre planeter og andre ting, så er det meget væsentligt, at I har en tendens til, at I altid forklare, hvordan ting er. På højere steder, der vil man aldrig tage et nyfødt barn, eller ja, et barn, når man underviser det, taler med det, og forklarer, hvordan ting er. Man vil altid få dem til at finde svarene selv fordi de er fuldstændig åbne til den universelle energi. De har nem muligheder ved at træde ud af kroppen, som vi talte om tidligere, altså at tage på astralrejse, så de kan rejse rundt og erfare alle ting uden for tid og rum og efterlade kroppen. Så derved andre steder vælger man altid at tage den højst eller den mest udviklede bevidsthed inden for det givende område og stille spørgsmål til dem. Hvor I har en tendens modsat, når I sætter jeres børn i vuggestue og i børnehave, så er det som regel en pædagog medhjælper, fordi pædagogen skal stå for planlægning, og den bedste pædagog er som regel leder. Så det er som regel pædagog medhjælperen, der skal passe og pleje og hjælpe et barnet. Altså den mest lavt lønnet, og den, der er mest stresset, skal tage sig af børnene. Hvor i andre situationer vil man tage en professor og sætte ned og sige, okay, her har vi altså grundlaget for hele planetens fremtid. Det her er det vigtigste produkt denne planet har. Derved skal vi sætte den største ressource til at sørge for at få dem til at stole på sig selv uden mindre værd, og kan finde alle svar uden at give dem svaret. Men I har desværre modsat, at I hele tiden giver svar eller besvarelse, i stedet for at få barnet til at selv finde besvarelsen. Så man, bør spørge sine børn, hvis de kommer med spørgsmål, så egentlig vende den om og sige, hvad tror du? Jamen, måske ikke sådan, men hjælp dem derhen af i at stille mod spørgsmål. Hvis barnet kommer med et spørgsmål, lad os sige, hvad tid skal vi køre? Så kan man vende om og sige, hvor lang tid skal du bruge for at være klar med det, du har lyst til at gøre, inden vi skal afsted? Så det der med at sige, hvad synes du, er måske for nemt, fordi de møder en væg, men det med at stille spørgsmålet den anden vej, så de skal finde løsningen på, hvad kræver det af mig, hvad føler jeg, hvad har jeg lyst til, hvordan vil det være? Og så husk, børn altid tidsoptimist. Så altid dividerer med pi. Hvorfor kan man egentlig ikke huske sit babystadie? Fordi du var der ikke. Hvad? Sjælen var der ikke Sjælen var alle mulige andre steder Fordi der er ikke det som vi talte tidligere Sjælen får ikke pluspoint i at sidde I en gravlegård Og savle I en krop Så derved så kan kroppen godt selv håndtere det Mens sjælen er stadig connectet Men den er som regel andre steder Så det er derfor man først skal huske fra. Men, men vi kan vente om at sige at Det handler jo ikke kun om babyer Hvis vi beder dig om at vide Hvad fik du at spise på denne dag for præcis et år siden? Ja, det kan jeg ikke huske. Nej. Du kan ikke huske, hvad du fik for uge på det her tidspunkt. Nej. Så derved, så det man kalder dagligdags ting, som man, når man lige oplever det, er meget, meget vigtigt. Det er ikke særlig vigtigt for udviklingen af sjælen. Og derved skal du se på, via at gå tilbage i en hypnose, via at gå tilbage i en regression af det, så kan du få alle informationer frem. For alle informationer er der. Men du skal se det lidt sådan af, at du lærer alt, men hvad er det, du har fokus på? Det er det, du oplever. Og det handler vel så også om, at det er det, man husker? Ja, hvis du vælger det. Der er visse ting, du ikke skal huske, fordi du gerne vil erfare det igen og igen og igen. Okay. Prøv at tænke på fødsel. Ja. Hvor mange kvinder ligger i det øjeblik, de føder og tænker, det har jeg lyst til at gøre tre gange mere. <laughs> det, man tænker, når man lige ligger der. Nej, så derved, mm -hmm. denne forglemmelse af visse ting, er måske hensigtsmæssigt for artens og personens udvikling. <laughs> ja. Det er bare, lad os, os stoppe der. Det er altid. Vi er den, der kaldes Møllen. Og husk nu, kære lytter, det her er dit frie valg til præcis at mene, føle og tænke, hvad du vil. Fordi du er guddommelig. Og denne guddommelighed, du har, er vigtig, at du ikke lader dig begrænse. Så derved husk at lytte objektivt, og lad være med at tage ting, som rigtigt og forkert. Bare tag ting objektivt. For når ting er objektive, så åbner du op for Pandoras æske af alle muligheder. For tænk på, du kan vælge præcis, hvad du gerne vil, og erfare det, du gerne vil, og stadigvæk komme tilbage til en ny inkarnation. God rejse. Hej. Okay. Nu har jeg så et spørgsmål. Ja. Blev I færdige med baby? Vi blev færdige med baby. Okay. Ja, for nu. S så baby, <laughs> så baby er færdig talt nu? Ja. Baby er ved at blive stor. Baby er ved at være stor. Okay. Ja, det går hurtigt. Det går hurtigt her. Ja. Det er altid Tak, Loma. Tak, tak.